Hej alle sammen og velkommen tilbage til Team Vikings Pokémon. I dag der skal vi åbne denne her boks, som er en Elite Trainer box fra 151. Det er en af de ting jeg mangler at åbne for 151, så jeg tænkte, vi bliver nødt til at åbne en af hver. Så jeg tror nu efterhånden, at jeg har været det hele igennem. Så nu åbner vi den her super boks her. Jeg glæder mig til den. Jeg glæder mig til at komme i gang med den. Jeg har haft et stykke tid. Og som vi har snakket om før, så er det de her to mystiske ornament blokerer i forhold til hvad den plejer. Nå, det er også lige meget. De mystiske Iron Valiant og hvad hedder den? Nu kan jeg ikke huske, hvad den hedder. Det er også lige meget. Vi leder stadig efter nogle af dem, som vi gerne vil have. Ellers er vi ved at være ret godt dækket ind på 151, vil jeg sige. Her der er, som der plejer at være, sleeves. Der er energikort, healer, energiterninger, markører. Og så er der 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 pakker af denne her. Jeg lige gør sådan her, så kan den stå der. 9 pakker. Og så er der det her promokort, som er en sovende Snorlax, som vi kender ham bedst. Det er et ret fedt promokort, og det er et promokort, jeg mangler, så jeg synes i den grad, at det var på tide at få styr på det. 9 pakker. Jeg tænker, at vi bare går i gang. Som jeg sagde i sidste video, så har jeg haft problemer med at optage på mit normale setup, fordi min computer brændte sammen. Så derfor så er vi stadig ved at lære det nye setup at kende. Voltorb, Krabby kender vi alt for godt. Sandshrew, en Doduo, Ivysaur, Slowbro, Majoke, en Grabber, en Reverse Hollow Krabby og en Hollow Gyarados og en Reverse Hollow Vandenergi. Ikke dårligt, det kan vi godt klare. Den tager vi. Så tager vi næste pakke. Hvad er der at sige? I er godt med. I må endelig skrive i kommentaren, hvis jeg skal vise, hvor langt jeg er kommet i samlingen. Jeg tænker på et eller andet tidspunkt gør jeg det nok alligevel, selvom I ikke liker det. Men like endelig videoen, hvis jeg skal vise, hvor langt jeg er i samlingen. Seal i forhold til 151. Doduo igen, Tentacool, Rattata, Sandslash, Nidorino, Golduck, Sandshrew, Chameleon og en Moltres. Dårligt. Den tror jeg faktisk er en af dem, jeg mangler. En af de 2 kort, jeg mangler. Yep. Kakuna, Poliwag, Ponyta. De er meget glatte kortene, eller også er meget glatte fingre. Pikachu, Clefable, Dugtrio, Haunter, en Marowak, den mangler jeg faktisk også, ved jeg. Ghastly, og en Mewtwo mangler jeg også. Der var en Mewtwo. Ikke dårligt. Vi tager den.
Guard Pack. Det kunne vi også godt bruge. Vi mangler nogle Guard Packs. Det ville være dejligt at trække sådan en. En Pidgey, en Metapod, en Ponyta, Poliwag, Rhydon, Rigid Band, en Nidorino mere, Erika's Invitation, Paris og en Gyarados mere, og så en Reverse Energi mere. Det er også okay. Det er også okay. Så har vi en kode til jer. Og en Farfetch'd. En Old Amber. Ja. En Pidgeot. Magmar. Hitmonlee. Wartortle. En Hypno. Furo. Poliwag. Dodrio. Og en Energi. Håber der kommer noget godt snart. Synes at jeg mangler mange af de lidt bedre kort i den her serie. Pikachu. Farfetch'd igen. Shelter. En Helix Fossil. En Executor hedder den. Så jeg har altid kaldt den en Graveler, men jeg synes, at jeg hørte det udtalt på en anden måde. En Arcanine, en Oddish, en Retrieval, en Flareon hedder den. Står lige foran mig, og så skal jeg lige tænke mig om alligevel. Og lige Flareon er en, man kender, ikke? Har I trukket noget sindssygt godt? Er der nogen af jer derude, der har trukket en Guard Pack i 151 engelsk? Så skriv ned i kommentaren, så jeg kan være lidt misundelig på jer. Shelter, en Bellsprout, en Horsey, en Nidorino, en Nidoran hedder den, en Poliwrath, en Pidgeot, en Omanyte, en Snorlax, en Wartortle og en Blastoise EX. Det er en af dem, jeg i hvert fald ikke har trukket. Nice. Og den er jeg glad for. Den stiller vi der. Og en hvad hedder det? Elektrisk energi. Hoved. Slowpoke. Magmar. Horsey. Abra. Kingler. Snorlax mere. En Sandshrew mere. En Weeping Bell mere. Og den har vi ikke. En Bellsprout. En Beedrill. Og en Darkness energi. Sidste park. Et reelt hit ud af alle de her kort. Det synes jeg faktisk er helt, hvad jeg havde håbet på. Jeg elsker at åbne de her pakker. Jeg synes det er fedt at have det der retro perspektiv på. Men jeg synes også at den er. Jeg synes ikke den har givet det store af sig. Jeg synes jeg fortjener at få en Guard Pack. Men hvem gør ikke det? Taurus. Kadabra hedder den. En Ivysaur. En Jolteon. En Dratini. Og så kan vi jo allerede godt se nu, at det er i hvert fald ikke en Guard Pack. Raichu er min forbandelse i det her sæt. Men til gengæld tager vi gerne en Reverse
Darkness energi. Det var den, der var. Jeg tager den. Det er slet ikke det. Jeg havde håbet på mere. Men sådan kan det gå. Desværre. Men vi tager den her, og den ryger i mappen. Og det samme gør dem, der mangler i mappen, af dem, der ligger tilbage der. Det er klart. Jeg sidder og kigger på skærmen, i stedet for at se og kigge op på kameraet. Vi tager den her. Vi stiller den der. Og siger, det er okay. Det var ikke, hvad jeg havde håbet på. Jeg synes ikke, jeg har haft det store 151 held med mig. Men can't win them all, som de siger. Bogen er vi ved at være godt igennem. Vi er ved at have fyldt mappen godt ud. Der mangler stadig nogle bangers i mappen, og det bliver dyre at skaffe, er jeg bange for. Men vi må jo se, hvordan det går hen ad vejen. Like og subscribe. Subscribe, fordi du gerne kan lide de her videoer, jeg laver. De er ikke så indholdsmæssige nu, jeg øver mig stadig. Jeg prøver stadig at finde det rigtige setup, men jeg vil elske, hvis du gad at subscribe til den her kanal. Og husk, hvis du subscriber til kanalen, så er der en konkurrence, at lige så snart vi rammer 100 subscribers, så giver jeg et gavekort af egen lomme til Pokemons.dk. Pokemons.dk er jeg ekstremt glad for, og de betaler mig ikke for at sige det. Det er min personlige holdning, at jeg er glad for Jens og teamet oppe i Hørsholm. Jeg har graded kort på vej tilbage til mig lige nu, som jeg kommer til at åbne her også. Det bliver også en oplevelse uden lige, tror jeg. Jeg glæder mig. Der er nogle gamle kort, der er nogle nye kort. Der er... Vi var på Pokécon. Det er fra Pokécon. Vi fik underskrevet et kort, som vi skal se, om er blevet valideret til hendes underskrift, selvom jeg stod og kiggede på, at hun skrev under. Masser af gode ting på vej. Der er indkøbt heroppe, derovre. Der står nogle pakker klar til at åbne. Der er mere på vej. Vi har noget Paldean Faith, vi skal have åbnet. Vi har Iron Valiant og... Hvad er det, han hedder? Roaring et eller andet. Og den hænger ikke lige på tungen. Det skal vi have åbnet. Det bliver også skide godt. Og ja, hvis den her video, eller den her video, det er lige det der med det spejlvand, den her video er noget, I gider at se på, ellers så tryk på subscribe-knappen for at subscribe og være med i konkurrencen om 100 kroner. Jeg har ikke mere for i dag. Det var det. Vi ses. Hej!